Grunden til at starte med at blive massør, det var, at jeg arbejdede på et opholdssted, hvor de unge mennesker her, de profiterede rigtig godt af at få massage og træning. Og faktisk den vej igennem fik jeg lysten til at blive massør. Min professionelle baggrund består af, at jeg er uddannet klinisk fysiologisk massør. Jeg har en sundhedsfaglig grunduddannelse, og så er jeg sportsterapeut. Det, der er specielt ved mine behandlinger, det er at både tilbyder dem her i klinikken, og udkørende behandlinger, det vil sige i eget hjem, hvor det er trygge og vante rammer. Så hvis du tænker, at det er for tidskrævende at få det udført i en klinik, så har du også mulighed for at gøre det hjemme. De typiske klienter, jeg kommer ud til, det omhandler meget muskelspændtheder, hvor det både kan være kortvarige eller længerevarige som kroniske tilstande. Der kan også være andre livssituationer, der spiller ind. Jeg har også behandlet kræftpatienter eller folk, der er sengeliggende, og som også profiterer godt af at få den her massagebehandling mod deres smerter, hvor jeg så behandler hjemme i vante rammer. Jeg tilbyder både skadesbehandling, forebyggende behandlinger og wellnessbehandling til private og til virksomheder. Så det kommer an på, hvilken type behandling, der er brug for hos netop dig.